Smykkeli.dk giver dig her en guide til, hvordan du selv laver flotte og billige emalje-øreringe med din yndlingsneglelak. Her har vi gjort klar med 6 mm ørestikker, som er stukket i en skumplade. Du kan bruge flamingo pap eller hvad du lige har. Herefter dupper du din yndlingsneglelak på ørestikkens plade. Den løber ikke ud over kanten. Det tager ikke ret lang tid, så lav flere på en gang. I tørreprocessen svinder neglelakken ind, så det er nødvendigt at lægge på af flere omgange. Bliv ved indtil du er tilfreds med resultatet. Men vær opmærksom på, at neglelakken først er helt hærdet efter 2 døgn. Så har du nu de fineste emaljeøreringe, som matcher din neglelak. Du er kun få klik for at være i gang. Gå på www.smykkeli.dk. Her tilbyder vi ørestikker i flere størrelser, forsølvet, forgyldt og kirurgisk uden nikkel. 10 par for 25 kroner og 100 styk for 80 kroner. Vi har selvfølgelig også låst til. God fornøjelse med kreativiteten.